Hej og velkommen til. Det er blevet tid til en fisketur igen. Jeg er taget på Sydstævns i dag. Jeg starter ud her ved middagstid her og har en små 3 timer at fiske i dag. Vandet er stort set på sit højeste nu og vil falde forholdsvis langsomt over de næste mange timer, så det kommer til at foregå ligesom sidste tur i faldende vand. Nu er jeg lidt spændt på at se at komme ned her, om hvor meget ålegræs der eventuelt skulle være, fordi det er en af de her pladser, som plejer at lukke til nogle gange, så jeg håber, det er fiskbart i dag. Men nu vil jeg komme ned til spottet, og så vil jeg præsentere, hvad jeg har tænkt mig at servere for festen i dag. Så vi ser frem til en masse gode timer og forhåbentlig en masse fisk. Så er jeg kommet ned til spottet. Det ser desværre ud som om, at der er temmelig meget ålgræs. Og det er også temmelig plumret vand. Det gør nok ikke så meget. Jeg har taget UL-stangen med i dag. Så det er min 9-fods Savage Gear. Med en kastevægt på 2-12 gram. Og så har jeg startet ud og sat min Louis Poulsen gennemsnitsvobler på. Den vejer 3,8 gram, den her. Og i noget ghostfarve. Men lad os se ad, om vi kan komme til at fiske det her. Det ser desværre temmelig fedtemøjsagtigt ud. Og det var kun helt lille, at alt det der ålgræs, der lå og flød rundt. Så det er da fiskbart. Og en fin toning i vandet egentlig. Det er kun spørgsmålet, om det er sådan lige højt nok til, at jeg kan komme ud på første. Jeg skulle meget gerne ud på første revle her, fordi så kan jeg fiske ind over begge badekar. Både ind- og yderside. Det er godt nok ved at være lidt længe siden, jeg sidst har været her. Jeg vil være at tro, at det er godt og vel halvanden år siden. Det er sådan en blanding af sand og grus, og så ligger der nogle kæmpe ture indimellem af store sten og blæretangsture. Så det plejer at være rigtig sjovt og visuelt fiskeri, man kan have her. Man nærmest skal spotte de steder, hvor fisken er. Så ramte jeg endelig først revle herude. Så nu er der kun lige til skridtet. Men der er altså nogle temmelig dybe huller herude. Og heldigvis så er det jo faldende vand i dag, så det burde være til at kunne fiske i det her. Så nu er det bare for affisket. Her kan man jo kaste ud af og indad. Der er jo dybt badekar ind, og der er jo også på den anden side herude ud af. Så det her, det er egentlig bare at gå og kaste først den ene vej og så den anden vej. Og jeg kommer et lille stykke ned op ad strækket, og det er godt nok ved at være i hvert fald omkring halvanden års tid siden jeg sidst fiskede det her spot. Men det er virkelig ændret karakter på det her halvandet år. Der er kommet meget mere sand og mindre vegetation herude. I forhold til hvad jeg husker det fra et halvandet års tid siden. Så det er nogle gange lidt sjovt at besøge nogle af de her steder, hvor at vind og strøm og alt muligt andet ændrer så meget på sand her. Og der er rigtig mange steder, jeg synes, hvor det ser ud som om, at ålgræs er gået fuldstændig ud allerede. Og der plejer at stå en masse ture med blæretang og kløvertang og sådan noget, men det synes jeg heller ikke rigtigt. Det er sådan forholdsvis ørkenområde her. Så vidt jeg husker, når jeg når hen til den her vage, der står herovre, så kommer der igen et godt stræk, og at der er rigtig meget blæretang, men det kan lige så vel være, at det har skiftet karakter, som det er på det første stykke, jeg har gået her. Fordi det er så
højvandet i dag her, hvor jeg startede, så fisker jeg det yderste badekar af først, og så når jeg vender om og fisker tilbage mod bilen, så kan jeg tage det inderste på tilbagevejen. Der er stadigvæk nogle steder her med temmelig meget ålgræs. Men det er der, sådan så jeg synes, at jeg fisker. Også fordi der er så højvejr, som der er nu, så kan man faktisk ikke se. Der ligger rigtig mange store sten her, og normalt, hvis man fisker ved normalt vande her, så ligger de sådan lige i vandoverfladen, men når der er de der, jeg mener, det ligger på omkring 40 cm over normalt vandet lige nu, så er det lidt svært at spotte dem, fordi det plejer altså også at være godt at kunne spotte de der store sten og så fiske ind imellem dem. Det har altså også tidligere givet mig på det her stræk. Og det er det, jeg godt kan lide at fiske på det her sted her. Det er netop at gå og holde øje med sten og ture og prøve at se, om man kan lægge det der præcise kast ind imellem og tænke, den går lige der ind imellem. Der er hugget sgu en havred lige foran fædrene på mig. Den er faktisk fin. Den er over mål. Den kom lige så stille ind for højre. Så nu skal jeg lige have lov til at tage lidt line, fordi den har ikke rigtig opdaget endnu, den er på. Og den er faktisk rigtig fin. Det er sådan en 50'er. Jeg tror desværre, den er lidt farvet. Men den kom lige så stille og bare samlede den op. Rigtig, rigtig fin fisk det her. Det er en flot fisk. Prøv lige at se den her, du. For satan, der er en flot en. Og så er den jo sjov her på sådan en UL-stang her. Prøv lige at se her en gang, du. Virkelig, virkelig flot panfisk. Jeg har sgu ikke engang noget målbånd med. Men den er i hvert fald over 60. Hold nu kæft en fisk. Lige tager krogen ud af den der. Den sidder lige som den skal. Sådan. Så stor har jeg sgu aldrig fanget før. Det er sgu en ny PR, den her, jeg er sikker på. Nej, hvor er den fin. Ja, det blev ikke lige lidt for brils der. 68 cm. Fandme en flot fisk. Så nu ryster jeg en lille smule. Det er en ny PR for mig. Og så på sådan en... En lille 3,8 grams wobbler her. Den går meget, meget højt i vandet. Og den kom stille og roligt. Lige så stille. Det var lige 2 meter fra stangspidsen. Og jeg tror ikke engang, den egentlig opfattede, den var på. For jeg tænkte, nu skulle den skynde sig at have noget line til at starte med. Så det er jo helt vildt. Så jeg står lige og puster lidt. Det er sgu en fed oplevelse. Så... Vi skal da i hvert fald fiske lidt videre. Fandme en dejlig fisk. Det var det sgu. Men jeg har jo kun nået at fiske 10 minutter, så jeg tænker, at vi lige prøver at se om. Kunne jeg være heldig, at der var en noget større en. Selvom jeg vil sige, at det her det er i hvert fald godkendt. Kæft, det er jo lækkert.
Der havde jeg lige en følger, sådan en målfisk. Kunne se den jage i overfladen. Den ville sgu ikke rigtig tage den. Den fulgte bare stille og roligt med. Så ser vi lige, om vi kan få den med igen. Hvad ved du så? Den ville sgu ikke rigtigt. Den fulgte bare med og kigger lidt på den. Men det ser jo sjovt ud, når de sådan jager den og følger den i overfladen. Der var følger igen. Ja, der var hug. Kom så. Ja. Ej, hvor den følger den bare nu. Så lige vivlen. Ej, den er stadig efter. Den er ikke rigtig. Stadig efter. Ej, den vendte der. Den var lige med et par gange. Ja, den prøvede sådan lige at nappe en lille smule til den, men den var ikke rigtig bide til bolle, som man siger. Så han prøvede at sætte sådan en sølvsiling på i 7 gram. Kaster også en lille smule bedre. Så ser vi ad, om de stadigvæk er nogen herinde. Nej, der var et hug. Der var et hug. Ej, jeg havde ellers lige et hugge, og jeg kastede indad. Troede først lige, det var en tangbusk. Men altså, jeg har fået den første store fisk der til at starte med. Så har jeg haft nogle følger, og nu har jeg lige haft et enkelt hugge her, hvor den lige sad på en 10-15, 10 sekunder max. Så der er fisk her. Den der får jeg nok ikke til i tale igen. Det er som om, der godt kunne gå noget her i det inderste badekar i dag. Jeg tror ikke, at det var noget med noget størrelse på. Den rullede bare en masse i overfladen. Men de er altså bumstærke, de der små, lige under målsfest der. Det skal man altså ikke tage fejl af, og slet ikke. Når man kører med UL-setuppet her, så er det altså sjovt. Der går mange små fisk på en stor. Jeg har lige skiftet til inderbadekarret igen. Jeg havde lige 3 hug, der er kastet i yderbadekarret. Nu får de igen lige en lille pause. Og så prøver vi igen, så der er åbenbart temmelig meget aktivitet i vandet lige her i det her område. Og det er jo selvfølgelig dejligt. Så skal vi også bare have dem til at blive siddende jo. De er meget forsigtige. Der er desværre temmelig meget ålgræs i det her. Det er lidt irriterende. Og nu er fisk på pladsen. Så begynder vi at fiske tilbage. Jeg har lige været inde og skifte batteri på kameraet. Så nu har jeg lige skiftet til en sandil i noget sort med rød røv. Den plejer også at virke på det her stræk, kan jeg huske. Jeg fangede i hvert fald her før, så ser vi, at der er stadigvæk alt for meget ålgræs i det her. Men ja, vi ser, om det ikke kan lade sig gøre. Nå, nu fisker jeg lige så stille tilbage mod bilen. Lige fisker det inderste badekar af her. Jeg har små 50 meter tilbage at fiske i, og så tror jeg, vi kalder det for i dag. Så stod der sgu lige en fisk inde i det inderste badekar. En lille
undermåler. Det er det, vi har fisket på stort set hele dagen, tror jeg. Så en temmelig lille en. Så lad os bare sætte den ud igen. Fik med dig. Tak for det. Ah, det var sgu ikke særlig stor. Det var lige på falderebet her. Jeg har 10-20 meter tilbage af fisketuren, før jeg vil gå op på land igen her. Så det er fint lige at få afsluttet med en mere. Lidt svært med godt nok meget drivende ålegræs. Men det har der været fiskbart, og det har der givet en rigtig, rigtig flot fisk på 68. Og så den her lille smolt her. Og så har jeg haft faktisk en del følger og en del hug, og har også haft en enkelt en, der sad på sådan et kort stykke tid og sådan noget. Så det har været fin, fin fiskeri her i dag. Så nu kører vi lige de sidste. Kan ikke så godt fiske hen til vagen, jeg har herovre. Og så skal jeg op på stranden igen, jo. Så nu skal vi lige ud og svømme lidt igen, fordi nu bliver der dybt her igen lige om lidt. Så jeg vil sige tak, fordi I så med på en dejlig efterårsdag på Sydstævns.